Dagens nål går i dag til ikke Justin Bieber, men Justin Biebers bodyguard og chauffør. Nu skal I høre her. I går der besluttede Justin Bieber sig for at lege højst sandsynligt for at skate gået fra. Han begyndte at skate rigtig, rigtig meget. Mens han var derinde, så havde han selvfølgelig sine security-folk og sin chauffør holdende uden foran at vente. Og før han forlader det her, den her forlystelsespark, så går hans bodyguards lige ud for at tjekke, at der er styr på det hele. Og der står selvfølgelig en masse paparazzi, der finder ud af, at han er derinde og sådan noget. Og en af de her bodyguards kommer så op og skændes med en paparazzi. Og det ender så med, at Justins bodyguard tager paparazziens kamera og giver det til chaufføren. Og chaufføren lægger det så ind i bilen. Og da Justin så kommer ud, så kommer der en del kambolage, du ved, wow, folk vil have billeder, og der er sådan stress på. Så folk skynder sig ind i bilen og kører væk. Men så ham der paparazzien, han manglede sit kamera, det havde Justin og hans crew kørt med. Så paparazzien anmelder det her til politiet, og det ender faktisk med, at politiet ender op på Justin ved Justins hus i Atlanta. Og han får så kameraet tilbage, ham her paparazzien, men chaufføren og bodyguarden bliver anholdt, bliver arresteret. Og det synes jeg bare er lidt ærgerligt, fordi Justin har været igennem en del problemer for tiden, og nu er det bare om at holde lav profil med hans retssager og sådan noget. Det gør han også godt nu, men så hjælper det ikke, når hans hold, altså når hans crew omkring ham, laver sådan nogle skandaler her, fordi i sidste ende, så ender det jo på Justin. Så Justins chauffør og Justins bodyguard, velkommen på forsiden. Dagens nål.